for at sammenligne størrelsen på en, hvor lille sådan en 17 HMA er, så har jeg taget en kaliber 308 med, som er en helt almindelig standardstørrelse riffelpatron til jagt i Danmark. Selvom den har næsten samme hastighed, så har man altså ikke så tung en kugle, og den når ikke så langt. Men man skal selvfølgelig stadigvæk tænke på, hvad der er umiddelbart bag ved det, man skyder på. Første skud, jeg lader i, det er en XTP og en V-Max. V-Maxen ligger forrest. Ja, så er jeg spændt på at se V-Maxen har vi her. Den er gået igennem telefonbogen. Her. Ved at være spredt godt og grundigt ud. Den er faktisk gået igennem telefonbogen plus de to her. XTP'en til gengæld. Der ligger altså en masse metal lige her. Den er næsten kommet igennem herovre. Vi sidder herinde. Vi skal se, om vi kan få den ud herindefra. XTP'en, den er faktisk holdt nogenlunde sammen. Den nåede lige et lille stykke længere igennem. Jeg ved, at den kan gå igennem en fra 100 meters afstand, men hvor mange, det ved jeg faktisk ikke. Første skud, XTP, ser vi, hvor langt den kan komme igennem. Okay. Jeg kan se, at den sidder lige den bagerste her, så det vil sige, at den er gået igennem. Se her, det er den forreste, den er gået ind i. Kommet ud her, så er den gået igennem næste, der har den lavet lidt mere ravage, og så har den faktisk sat sig lige her. Den er nået, den er boret så godt og grundigt ind i en knast i det tredje bræt, men den er holdt fint sammen, så den gør jo det, den skal. Lad os prøve at se en gang, hvad der er hvad her. V-Maxen, den er ikke trængt igennem nummer 2. Den er trængt fint igennem den første, men den er stoppet inde i nummer 2 bræt. Vi kan se V-Maxen, den er gået ind i melet, den er simpelthen ikke kommet ud. Jeg tror vist, det her spor, det siger sig selv. En, to, tre, fire, fem, fyldt med vand. Og den bæreste, selvom der står flydende afløbsbrænds, det er altså også bare vand deri. Jeg tænker, det har været den forreste dåse. Ja, det her, det har været den forreste. Nummer 2. Nummer 3, der begynder det at se ud som, den har tabt noget energi. Og den er faktisk inde i den fjerde dåse. Her har vi
coveret, og blyet er så simpelthen separeret fra kappen med den noget ind i den fjerde dose. Nu da der var en enkelt dose tilbage, og den der plastikdunk, så prøver vi lige med en V-Max. Okay. Utrolig nok, dåsen blev selvfølgelig flyttet, men den er faktisk gået ind, så man kan se, så er der nogle stumper af den, der er gået herind i. Og det er lidt spændt på at se, hvad vi finder herinde. Det er det, der er tilbage af den. Den er noget mere voldsom. Prøver vi igen. V-Maxen. Det bliver skud nummer 2. Skud nummer 1. XTP'en. Den her overskyder først til venstre. Det er XTP'en. Og den her til højre skyder jeg med V-Maxen.